Nu vil jeg på den her video lige vise dig, hvordan du bruger Dpuff til ansigtet. Jeg plejer at anbefale 2, fordi at så går det lettere. Jeg starter ved brystet. Dpuff har de her små dutter, der går op af børsten, så den rigtig kan få fat i de små lymfer, der sidder fordelt hele vejen rundt på kroppen. Så jeg starter ved brystet, der åbner du virkelig op, sætter gang i lymfesystemet. Og så kan man altså lave de her opadgående strøg for at øge blodcirkulationen. Du kan også lave nedadgående strøg for igen at aktivere lymferne og gøre lymfesystemet klar til at slippe det væske, der eventuelt kan ligge specielt omkring hagen. Så kommer jeg under hagen, kører i cirka 10-20 gentagelser med en tørbørste, og jeg gør det direkte på tør hud. Jeg er det morgen lige nu, og derfor kan jeg stadig være hævet i ansigtet. Det er der, jeg synes, at Dpuff virkelig er fantastisk til at vække ansigtet op og hjælpe kroppen med at slippe det her overskydende væske, som vi jo i virkeligheden ikke har lyst til at skal have. Så jeg kører under, kommer faktisk helt over omkring øret, og både på den ene side af øret og den anden side af øret kører jeg børsten. Det er det, der er fedt ved tørbørstning, som man ikke på samme måde kan gøre med cupping. Det er, at du virkelig kan komme over og ramme hele lymfesystemet, der sidder nede her, altså vores udrensningskanaler. Kommer jeg under kinden her med mundvin. Rigtig godt, hvis man har nedadgående mundvige, eller kan blive hævet, eller linjerne føles dybere omkring munden her. Når du får sat gang i blodcirkulationen, så øger du også kollagenproduktion. Det er virkelig fantastisk. Og så bruger jeg den altså i hele ansigtet, så jeg kommer godt op omkring øjnene og trækker opad. Det her det er fantastisk behageligt. Man kan virkelig mærke, at det også lige sætter gang i kroppen. Og det er altså bare en gang imellem, jeg lige hjælper med at dræne ud ved at køre ned omkring her og ned mod kravbenet. Så vender jeg børsten, så jeg kommer under øjnene. Her er den jo fantastisk, fordi at den er håndlavet og slebet, så den ikke kan gå ind og skære dig omkring øjnene. Rigtig godt til hævelser under øjnene, væske under øjnene, sammen over øjnene. Det er det virkelig med til at kan give et løft til øjenlåget. Og så kan man faktisk også køre hen. Hvis man gerne vil lave lidt et yderligere løft, så kan man lave de her zigzagger op i panden. Hvor jeg sådan kører den op mod tændingerne. Og det samme den anden vej her. Zigzagger er rigtig gode for at gøre det lidt mere intenst. Og ellers så børster jeg opad. Og igen ud for at dræne. Og det er altså med til lige at nulstille ansigtet fra morgenen af. Så går det altså ikke længe, før man virkelig oplever, at det her væske, det slipper allerede undervejs, kan man ofte også mærke det.